Halløj, halløj, og velkommen endnu en gang ind i Treasure Hunt Simulator. Det er et par uger siden, tror jeg, at vi sidst var inde i spillet, Der var der kommet en middel eller opdatering. Jeg har været inde og spille en lille smule øh, siden da, fordi hvis I lægger mærke til det, så er jeg nu på 150 rebirths, hvilket er absolut ikke ret meget. I know, I know. Til gengæld går det ligesom rigtig, rigtig hurtigt nu, og jeg kan faktisk øh, lyne lynhurtigt, hvis jeg vil, få rigtig mange rebirths. Øhm om det var en bug, jeg ved ikke, vi tester det lige igen, så skal jeg vise jer, hvor hurtigt det kan gå. Men der kommer en opdatering, og det er sådan set derfor, jeg er herinde. Fordi jeg har det lidt sådan med de her spil, at øh, jeg spiller opdateringen, når det er, og så ser jeg, hvad det er for noget, og laver en video med det, og så venter jeg inde lidt på, at der kommer en ny opdatering. Jeg er stadigvæk helt vild med det her spil, eller jeg er vild med atmosfæren. Og det minder mig om nogle gode, en god, gammel vinterferie i 2018, hvor det var, at folk var helt sindssyge med det her spil. Det var sindssygt sjovt, og vi havde en fest. Vi havde en fest. Og øh, det er ikke fordi, jeg skal være nostalgisk og, og, og sådan ligesom, ligesom øh, bare hænge fast i de gode gamle dage. Men øh, det er bare noget meget sjovt. Øh, jeg spiller inde på min egen VIP-server, og den har I som selvfølgelig altid adgang til. Hvis det er I er inde på min Discord, der er en link til min discord i beskrivelsen, så bare join, hvis det er, at øh, du ikke allerede er derinde. Og ellers er du altid velkommen til at spille. Men lige nu er jeg ånsynligt alene. Ja, der er mig svigt.dk. Lad os prøve at se, fordi der kommer en opdatering, og øh, der er Tøjland. Og det er en Prison-opdatering, og den skal vi så afgjort kigge på. Så lad os bare hoppe ind. Jeg tror, den kræver, at man har... At man har... Åh, oh, at man har 150... Tror jeg tror faktisk, det krævede 125, 150 reboot, så jeg var lige akkurat... Jeg kunne... Og det var faktisk... Det, det havde jeg faktisk ikke lige set. Nå, lad os bare se. Der står en... Der står en der. Hej, du står og vinker til mig. Du ligner en, der har lavet noget, du ikke skulle. Ham over han ser meget mere... Han ser meget mere... Eller hun. Det er vist en hund, tror jeg, det skal jeg forestille. Det er shoppen. Lad os lige prøve at starte med at se, hvad, hvad er der kommet. Der er kommet, et, der er kommet et, en ny skovlting. ting. Jeg ved ikke lige, hvilken vej vi skal gå. Det er den her. Okay, lad os bare prøve at gå den her vej her. Hoover, Forken, Lorn, Trident, Laser Gun svær. Det var det, vi havde. Laser og Mars. Den her koster, hvor meget? Øh, 800 milliarder? Nå, okay, ikke mere. 7.350. Den er lidt bedre end Alien Laser Gun. Øh, men stadigvæk ikke helt op på niveau med den der koster million milliard robux, Og det har vi ikke tænkt os. Men lad os lige prøve en gang at, øh, at kaste os ud i det her. Og lad os lige se øh, hvordan det ser ud hvis vi nu starter den her op. Og så begynder vi at grave. Der er også kommet nogle nye kister. og Jeg tror også der kommer ny backpack. Nej, der kommer kommet ny pet også. Det skal vi også kigge på. Men vi graver lige derned af. Og øh, så ser vi lige hvordan det er Det er jo klart nok at det øjeblik at man har rebirthet øh, så mange gange så begynder man også at få okay meget for for sin øh, for sit sand Uden at jeg... Jeg 76 tror jeg det er, 76 gange. Jeg har aldrig helt sat mig ind i det der. Igen Proboy, som jo er Rebirth-mesteren, eller var, jeg tror faktisk, er en, der er klar, der er foran ham, inden for Discord'en, øh, havde mere styr på det der. Der var der næsten en øh, matematik, og han regnede lidt præcis ud, hvor meget af alt det der, det gider jeg slet ikke. Vi skal grave ned, vi skal altså have nogle penge, øh, sådan så vi kan prøve at se, om vi kan komme til at købe noget af, af det her nye udstyr her. Men 800 milliarder, det er Gimme væk også en øh, en chat øh, må jeg bare sige. Det er godt nok mange, men er vi godt på vej der af? Hvor hvor langt er vi nede? 181 blokke der. Lad os. Oh, det var, det, den så spændende ud den kiste. Den tror jeg ikke jeg havde set før. Der kom to nye kister, tror jeg det var. Så nyt pet, nyt øh, graveudstyr og øh, nye kister. Det og et nyt område. Det er det er ligesom det der er i øh, i den her opdatering her. Mega fedt. Jeg synes, det er dejligt, der kommer opdateringer. Det er okay, der ikke kommer en om ugen. Det er okay. Uh, men det er meget fedt, at der kommer noget nyt. Fordi så har man stadigvæk lyst til lige at skulle se, hvad er det for noget. Nemlig, men uh, jeg har ingen idé om, hvor mange penge vi rent faktisk har scoret sammen. Men vi har ikke, uh, vi har i hvert fald ikke nok i forhold til det. Lad os lige prøve at gå op og og uh, gå til overfladen. Kan vi det? Selv. Vi går op og sælger. Okay. Vi skal have noget mere, kan ikke godt se, ikke også? Uh, vi kunne godt rebirth nu, men, uh, men vi skal have rimelig meget mere for at komme op og kunne købe den der baton-ting der. Så jeg tænker, at jeg, jeg graver noget sand. Det er det, jeg gør. Og så ses vi om et øjeblik. Sådan der, så graver vi. Jeg har været i gang et godt stykke tid nu, og uh, jeg kommer ned på 940 og blokke. Nu er blokkene hernede de på 105.000 105.000 sand Så nu øh, hjerner jeg ikke bare igennem dem, Og det er egentlig udmærket Fordi det er mest effektive I kan se jeg har næsten 25 millioner Stykker sand i min øh, rygsæk Jeg har opgraderet mit pet Til et der var mere end dobbelt så godt øh, Fordi jeg tænkte så kan det være At det går lidt hurtigere Fordi jeg har fundet ud af At øh, 800 800 milliarder. Det er seriøst mange penge, og det kommer til at tage se, seriøst lang tid. Så jeg ved faktisk ikke, jeg ved ikke om, jeg, om det bliver en fail, om jeg kommer til at opgive, fordi jeg simpelthen ikke har timer nok lige nu til at sidde og få fat i det. Vi må se, vi kraver lige lidt længere, og så, så må... Hvad, er der, hvad, er der tilbage? 16... 16 minutter? 16,5 minutter. Jeg har været i gang i 10-15 minutter, eller sådan noget, den stil hvor jeg bare graver nedad, ned og nedad, og så lige været op og købe et nyt pet, og så jeg graver ned igen. Yes. Øhm. Det gode ved hernede, kan man sige, det er, at man kan faktisk nå at se de der kister, der kommer også i de blokkene ved siden af, så man kan rent faktisk nå at tage dem. Og det er meget fedt. Det er faktisk ikke så tosset. Det er ikke så tosset, Svig, og... Øh og øh, blubbermand, eller hvad det er, du hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det er. jellyfish, tror jeg, det skal forestille sig at være. I don't know. I don't even know. <laughs> så, og det kunne selvfølgelig være fedt nok. Altså, det er altid det der med, at man skal lige gøre op med sig selv. Skal man bruge en masse penge på at opgradere det, jeg graver med for hernede, der kunne det selvfølgelig være mega fedt, hvis jeg kunne øh, få noget mere sand ud. Øh, altså, jeg kunne mine noget hurtigt, og så kunne jeg skrave en hel masse sammen lynhurtigt. Men, øh, men så skulle jeg også bare bruge en masse, masse penge på det, og så... Øh, det er altid lige det der med, hvad kan bedst betale sig. Og, øh, og opgradere sine graveting og pets og sådan noget, eller bare grave ned af. Jeg tjekkede, da jeg var oppe og købte Jellyfish, og lige, øh, hvad det var for et pet, der var kommet. Og det skal vi nok kigge på, men det koster altså også 650 milliarder. Så det er 1,45 øh, trillion, trillion, det koster, hvis man skal have begge to. Det er ren onkel Joachim tal. Ren onkel Joachim tal. Så det øh... Og jeg er ikke onkel Joachim. Det er jeg ikke. Men hvad ja, skal vi lige se i skal vi, skal vi, gå... vi sælger, når vi når 35 millioner øh, stykker sand, tænker jeg. 35 millioner. Og så ser vi, om det er nok. Og ellers så, altså, er det bare rip. Så bliver det bare mega rip. Men jeg vil rigtig gerne prøve at have det der politibat-ting der, og se, hvad, hvad den kan, fordi den er altså rimelig meget sindssyg. Men det kunne også være sjovt, at man kunne nå det, mens man, øh, mens man stadigvæk øh, havde gravet sig ned, for det er hernede, at det gør forskel. Og i starten er det fuldstændig ligegyldigt. Oh, der tror jeg var en af de nye kister, fordi der kom en politikiste og en anden kiste jo. Uh, og øh, så det er hernede, at man virkelig kan se, om at det gør en forskel. Og altså, så sagde jeg, at vi skulle sælge 35, så skal vi gøre det. Oh, vi mangler stadigvæk 300 millioner. Ja, det jeg vil faktisk virkelig, virkelig gerne se det. Det er ikke her. så Vi skal ned igen. Jeg vil virkelig gerne se det. Uh, skal vi se en gang? Vi fik. Uh, hvad skal vi bruge? Hvor mange skal vi bruge mere? Og oh, vi skal længere ned. Vi skal helt ned. Det røde har været fint nok, men. Okay, det er fordi, jeg lige har taget nogle kister omkring. Det røde har været fint nok, men. Øhm hvor meget skal vi se, 35 millioner, det var rimelig meget af det, det var en stor del af det, så jeg tænker, hvis vi får 5, mm, måske 20 millioner, så tror jeg faktisk, vi har det, der skal til, og det tror jeg faktisk godt, jeg kan nå også, øh, når no, daily reward, det er det, der, åh, det er det, jeg står og kigger på, der er 9,5 minut tilbage, jeg sidder og kigger helt forkert, daily reward, det er om 16 timer, eller der er 9 minutter og 40 sekunder lige nu, nu, til at mine bliver reset, og jeg vil virkelig gerne se, om jeg kan nå det ind. Jeg tror bare, jeg prøver at grave, og se, om jeg ikke lige kan grave de der 15-20 millioner stykker sand mere, og så, så ser vi, om vi ikke har det, der skal til. For jeg kunne virkelig godt tænke mig at se det der bat der, jeg vil gerne vise det til jer også. Så jeg graver videre, og så ses vi om et øjeblik. Okay, så er vi ved at være der. Nu er vi ved at være der. 20 millioner. Jeg tror altså, det er nok. 20 millioner stykker sand, sådan der. Lad os lige prøve at se en gang. 787. Det <laughs> Okay, det er lige akkurat ikke nok. Det er lige akkurat ikke nok. Hold op, mand. Jeg skulle bare have næsten ingenting, og det tager så lang tid at komme ned. Oh nej, rip. Åh oh, nej, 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 nej. En kæmpe katastrofe der. Jeg kan lige godt sige det. Uh, og oh, vi skal og oh, vi skal virkelig langt. Åh, oh, og så bonke jumper vi lidt, men sådan er det. Nå, men jeg tænker, at en million mere, øh, så er det i hvert fald øh, rigeligt. Så vi tager lige en million eller en halvanden, bare for at være sikker, fordi så skal vi altså have det. Sådan der. Det går rimelig okay hurtigt, kan jeg godt se. Sådan der. Og vi sælger. Sådan der. Det var det. Det var det, der skulle til. Sådan der. Så kan vi gå og købe. Fedt, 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 fedt. Så lykkes det. Åh, det ser meget godt ud, har jeg hørt. Det vil jeg lige sige. Nu kan vi købe, øh, nu kan vi købe det fede tool politibadet. jeg altså håber, at det er fedt, og det er ikke bare mega nederen. Det er i hvert fald noget, der kan flytte noget sandt. Skal vi se. Der. den. 800. Yes. 800 millioner. Det kan aldrig nogensinde svare sig, hvis det var, at man... Åh, oh, sådan der. Åh, oh, den ser mega sej ud. Prøv lige at se en lille, lille stav her. Og den skulle være bedre end mit sorte hul. Ah, jeg tvivler på det. Okay, vi hopper ned igen, og så ser vi lige, hvor hurtigt det går. Fordi det er hernede, hvor man for alvor får noget ud af at have at have et bedre øh, våben øh, til at grave med, eller gravehadskab, eller hvad vi nu vil kalde det for. Okay, lad os prøve at se. Sådan der. Og så kører vi rundt sådan der. Okay, det kan godt være, at vi skal. Kan vi få lov til at komme ind? Øh, og. Jeg tror, det, det giver bedst mening, hvis man, hvis man ikke står lige. det er ligesom om, han bevæger sig rundt. Åh, mm. oh, der, var en, der var en kiste der i hvert fald. Nu graver vi meget. Prøv lige at se, hvor meget sand vi graver. Men det er ikke som om, vi bevæger os særlig meget. Det ser lidt sjovt ud, det der faktisk. Det er ligesom om, man står og graver rundt. Jeg ved ikke, om han graver, tager andet end bare lige... Altså, vi får masser af sand, det kan vi jo se. Det går rimelig okay hurtigt, men... Men jeg kan ikke lige helt lure, om den tager sand for ved siden af os, fordi det virker lidt sådan. Og så alligevel ikke, fordi vi sprang de der kister over der. ah øh, det er lidt spøjst. Det er faktisk lidt spøjst. Jeg kan ikke helt lige finde ud af, hvad jeg synes om det. Jeg er ikke så vildt, når jeg står der, for jeg bliver helt rundtosset af at stå og snore rundt på den måde der. Ej. Øh. Man bliver helt rundtosset. Ej, øh. men nå. Vi hopper op igen, fordi ja, nu har vi for sent i hvert fald og det vil sige, at nu har vi fået tjekket det ud. Vi har ikke fået ikke købt det pættet, fordi jeg, jeg gider ikke at samle. Jeg gider ikke at samle 600 milliarder bare for at få pættet, men vi lader, vi skal, vi skal, vi skal lige se det. Lad os lige se det en gang. Det er den her jeg har. Den giver 4600. Og vi skal vi skal helt herned. 4600. Åh, oh, der var den. den var der. 6500 giver den. Man koster 650, 650. Jeg synes faktisk den er rimelig grem. <tryk> hvis jeg skal være helt ærlig. K9, sådan et eller andet ja, vagthunds navn, eller noget. Jeg ved det ikke rigtigt. Men øh, meget fed opdatering. Jeg kan, godt lide, øh, jeg kan godt lide kulisserne. Det ser mega godt ud. Der er den fede melodi, som vi kender fra Treasure Hunt Simulator. Og vi har fået sådan en politistav til at grave med, som jeg så det ikke ved, om jeg er så stor fan af. Men øh, jeg håber, at du er fan af de her videoer, og jeg håber, at du smadrer den der like-knap. Og så håber jeg også, at øh, du har en helt fantastisk dag. fantastisk dag. Tusind tusind tak fordi du har kigget med. Pas godt på dig selv. Vi ses. Hej hej.